Hej så, velkommen til Randers julekalenderen. I dag det er den december noget. Det her, det er Tony. Nej, det er det bedste, det kan jeg ikke, det her. Heller ikke mig. Det er godt, du kunne tage halvdelen. Heller ikke se noget. Velkommen til dagens episode. I dag, der spiller vi Lethal League. Så det handler om at ramme bolden, og jo flere gange du rammer bolden, jo hurtigere kører bolden. Get ready! What? Ja. Kom så, fight my real life, bro. Oh, fuck. Så. Ja, okay, slap af. Okay, what the fuck, man. Bare slow as shit, den der. Kom så. What? Så dumt, det der. En ekstra for en drøm, nemlig regne. Så. What shit. Jeg forstår ikke det. Jamen, det er han. Du skal også lige lære det. Hey, that's the... Yo, fair. Really? What the fuck? Oh, yeah. Du ramte den. Hvordan beredte jeg det? Fordi du rammer den med en bedre force. Ej, come on! Get wrecked. Yup. Get wrecked. This is fucking weird. How's that? Really? Oh fuck! Den røg bare direkte i skallen på mig. Jeg stod lige og tårlede, så det ikke rigtigt, du kunne smadre mig. Sådan der. Så blev ramt den der. Oh shit! What is this? Hvad skete der? Jeg ved ikke, hvad jeg laver nogle gange. Son of a bitch! Au! Syg anstalt. Det er der, hvor vi hører til, du ved. Når man er foran os, what? Så du tager foran os, ikke? Au, shit! Til midten. Fucking Randers briller. Tak for det her game. Jeg tror, det var sådan en god lead. God lige, måske. Tak fordi du smadrede, gutter, og så ses vi til Pisse næste gang. Prøv at kaste efter den. Ja, sådan her.